Hvad så allesammen, velkommen til Krav til FIFA, og velkommen til endnu flere squad building challenges på min kanal. Der er faktisk nogle af jer, der allerede har spurgt efter, om man kommer til at lave de her squad building challenges her, og her er svaret, ja, det gør jeg i hvert fald, det kan I tro. Så vi kan se, at I har udgivet en masse, seriøst mange af de squad building challenges, bare sådan ud af det blev lige pludselig. På grund af Black Friday, vi har en, hvor du kan få en spiller, der er garanteret at være 82+. Du kan få en fra ugens hold. Uge 10, og den spiller kan så, altså den spiller kan du ikke sælge. Du kan også få en spiller fra ugen 12, som du godt kan sælge. Så har du en pakke, hvor du kan få nogle Premier League spillere, Bundesliga, La Liga spillere, Ligue 1 spillere og Calcio A spillere. Så ja, først og fremmest, jeg tog lige kig på de her, squad building challenges her. Jeg var først og fremmest i hvert fald den her, de her to her med ugen 12. Jeg kan teknisk set godt klare den ene af dem her, tror jeg, men ikke den anden her, fordi ja, jeg har prøvet, trust me, jeg kan se det her. Jeg har prøvet at sætte så mange forskellige spillere ind og alt muligt, og jeg kan bare ikke få den op på 84. Det kan jeg selvfølgelig godt, hvis jeg går ud og køber lidt spillere osv., men i forhold til, at jeg skal ud og bruge coins på både Inform Defoe og Inform Pjatov, så allerede der ville det være for dyrt for mig, hvis jeg skulle ud og investere i to andre sådan rimelig dyre spillere. Så som I kan se, det kan ikke rigtig lade sig gøre desværre. Derfor nøjes jeg med, kan man sige, i godsejen, kun at lave den her garanteret værdi på 82+, og så alle de her ligegærne her. Så ja, et eller andet sted, jeg beklager for det, men sådan er det desværre. Vi starter altså ud med den første her, en garanteret værdi på 82+, og de her, altså, de er så nemme at lave alle sammen. Vi kan se, vi skal bare have 7 sjældne spillere, så skal alle sammen være præcis guld, og så skal vi bare have 30 holderen. Og måden man kan få 30 holderen på, det er ved bare at sætte spillerne ind. Så ja, vi kan sådan set bare sige, at jeg vil helst ikke af med nogen som Drogba og Bakambu, men altså, så easy, altså, ja. Ja, det ved I jo nok alle sammen godt selv. Er det ikke 7 spillere, vi har her allerede? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jeg har faktisk 8 spillere her. Nå, men fantastisk, ja. Vi sætter bare spillerne ind på holdet med det samme, så. Bum, det var de 7 rare spillere. Nu skal vi bare finde en offensiv midtbanespiller. Whatever vi har liggende i klubben, Steven Naismith, ja. To angriber også. Vi har Kiesling og Kodoba. Og så mangler vi til allersidst målmanden. Og ja, lad os bare tage ham her. Kasjakov. Easy. Done. Klaret. Så det er en pakke, hvor man kan få alt fra 82+. Det siger, at den kan faktisk gå helt op til 96, står der. Hvilket vil sige, at man kan faktisk tænke sig at få Inform Ronaldo den pakke her. Og det fede ved den her, det er, at den kan bare gentages. Du kan lave den så mange gange, du vil i løbet af de her næste to dage her. Ja, i den her video har jeg kun tænkt mig at lave hver af den en enkelt gang. Så ja, vi hopper direkte videre til Premier League. Og her kan man se præcis guld 30 Holland 11 spil, tror jeg. Altså, ja, det er EA Basic, der bare giver gratis spillere ud. Så jeg klager ikke. Super fedt koncept, I er faktisk. 2 minutter senere, og vi er altså her igen. Det er faktisk, det er egentlig lidt ligesom at lave de der guldopgradering, hvor du også bare skal sætte, så for at have 11 spillere inden, og så sådan 50 kemi eller sådan noget, tror jeg det er. Fordi så får du også bare en masse fede låste spillere. Men ja, som I kan se, det er præcis det samme koncept som den her faktisk. Og det der med, at du kan lave den om igen, det er basically, hvis du står og mangler nogle Premier League spillere til dit hold, jamen så kan du bare lave den her jo. Jeps, den er klaret. Bundesligaen. Præcis det samme endnu en gang, bare en anden formation. Det endnu federe ved det, det er, at hvis du ikke rigtig måske har nogen venstre midt at sætte ind, jamen så tager du bare en venstre ving i stedet for. Jeg tror ikke engang, du behøver at have spillet på de rigtige pladser. Altså du kan jo sådan set bare sætte det, som du har lyst næsten. Bare gøre whatever, sådan her alt muligt. Og det vil stadig, du kan stadig bare sætte en du kan stadig bare sætte en midtbanespiller ind her. Hvem har vi? Vi har Pettis her. Og hvem kan vi have i forsvaret? Der kunne vi måske, ja, lad os da tage en offensiv midt. Jeg tror, han vil passe rigtig godt ind i det forsvar der. Sætter Marco Martin ind, som, wow, på hans billede stadig har Chelsea-trøjen på. Fra, jeg tror, det er 12-13 sæsonen, der er holdt da kæft, mand. Fair nok, men ja, som I kan se. Du kunne ikke engang have spillet på rigtige pladser, altså det er egentlig vildt nok. Men fair nok, yes. Endnu en af de her squad building challenges klaret. La Liga Santander, den her gang har vi en 4-3-3, ganske normal formation. Jeg tror faktisk, okay, lad os prøve at lave noget. Jeg vil prøve at lave et hold fuld med målmænd, men det var sådan, jeg har egentlig ikke særlig mange målmænd tilbage. Hvad med et hold fyldt med CB'er? Lad os gøre det. Dammit, den går sgu ikke op, måske, eller...
Jo, prøv at se her. Vi kan lige ændre på... Der må være nogen, vi lige hurtigt kan ændre på, er der ikke? Come on. Vi mangler... Ja, vi mangler... Ja, tak. Let's go. Vi klarer den med fuld CV også. La Liga Santander-pakken. Også klaret. Og så mangler vi Ligue 1 og Calcio A. Først og fremmest Ligue 1 har vi en 4-4-2. Ganske normal formation. Faktisk den, vi også havde i den Premier League, tror jeg. Yes. Lige et minut, så er den der. Ligue 1. Også klaret. Og så mangler vi sådan set bare Calcio A eller Serie A. Call it what you want. Hvad er det egentlig? Tre garanterede Calcio A-spillere. Altså er det sådan, du får en pakke med tre spillere fra Calcio A, eller er det også andre spillere i pakken? Det bliver faktisk spændende at se. Og ja tak. Den er hermed også klaret. Så vi kan altså gå ind til pakkerne nu og se, hvad vi får. Seks pakker liggende klar. Lad os starte med... Ligue 1. Pakken her. Okay, så man får faktisk, ja, jeg faktisk se, du får sådan en pakke med en hel masse spillere i, hvor der bare sådan er garanteret, at nogle af dem er for Ligue 1. Det der jo faktisk er pisse smart ved den her Ligue 1 squadbuilding challenge, det er, at du kan faktisk bruge de her pakker her. Ja, præcis. Fordi ham her, jeg tror faktisk går for noget på grund af, at han er fra PSG. De der squadbuilding challenges, der er, jeg tror faktisk ærligt talt, at jeg kunne finde på at lave nogle flere af dem her, fordi jeg har den der Lacazette squadbuilding challenge liggende, hvor jeg har klaret, jeg tror, jeg 5 ud af 20, eller sådan noget, jeg klarer indtil videre. Altså, alle dem her kan jeg jo bruge at sætte direkte ind på dem. Så det er jo faktisk smart et eller andet sted. Tag at kalde jo af her. Come on. Noget godt. Ikke rigtigt. Det var et... hvad fanden er det for et eller andet, han er fra? Bastos der. Har jeg set det eller andet for? Angola. Ah, I see. Vi får Milik også. Skadet Milik. Farias, sølvspiller, har stadig 14 skills. Hold da kæft, jeg vidste ikke, han stadig spille fodbold, den mand. Ellers ikke noget specielt. Nogle emblemer. Nej, fanden ikke. Jeg tænker, der kan ikke engang... Ja, altså... Ja, du får ikke... Jeg kan lige skal bare gemme det. I klubben kan jeg ikke. Altså, jeg får ikke noget ud af kikset. Jeg vil lige skal bare gemme det. Tag Bundesligaen. Nu. Kom så. Stort flere. Ja, tak. Vi får faktisk... Get in, vi får et Movember-kort. At vi egentlig får det, gik I? Nå, ja, fanden ikke. Han er så låst, så... Det kan jo i realiteten være ligegyldigt. Det kunne være fedt, hvis du kunne bruge Movember-kortene på de der ugens hold squadbuilding chances. Det er det, man skal bruge to for ugens hold. Hvis du kunne bruge Movember-kortene, så kunne det have været sygt i hvert fald. Det er egentlig skuffende, at EA... Jeg troede faktisk hele tiden, at EA ville lave en... squadbuilding challenge, hvor du skulle bruge nogle Movember-kort for at få en pakke, ligesom da du skulle, eller for at få et eller andet specielt, ligesom da du skulle for eksempel bruge Scream-spillere til at få Payet og hvem end det var, Douglas Costa og Mario Gaspar for eksempel. Det synes jeg er lidt en skam, de ikke har gjort det, men fair nok, vi går videre til næste. Wow, vi får ikke en Rare-spiller. Sig mig, er det her draft-duellen, eller hvad? Damn. Pacheco, Jojic, wow, det var ikke nogen prangende pakke, men fanden ikke. Luksuspakke, Premier League, come on EA, giv os noget. Fuck sake, vi får Lingard, er det en joke? Okay, to be fair, vi fik et Movember-kort, men stadig. Fanden ikke, vi går videre til... Aller sidste pakke, sjældent spiller på Torfisk Plus, come on, please, et eller andet godt. Oh my god. Og det er bare den eneste, der spiller fonden, der bare sådan, yay. Nah, what? Come on, var det det, vi fik? Var det det, vi fik fra den 82 plus pakke der? Det var godt nok skuffende. Når vi fik der et Movember-kort, han er fra Bundesligaen. Lad os lige tjekke det ud en gang. Hvordan vi har ham liggende? Ja, tjek. Der hud har vi altså der. Get in. Der er ikke noget specielt over det hud. Mest alt, fordi jeg heller ikke kan sælge ham. Men det var da lidt sjovt. Det er noget at vise frem i hvert fald. Så ja. Det var vel sådan set det. Okay, fuck it. Så tager vi lige en til af den her Premier League-garanti her. Let's go, baby. Kom så. Endnu en gang done. Og please. Kan vi få noget godt? Bare den her gang. Come on, yay.
Bare en... Okay, så en til da. Nu må det simpelthen key en rare spiller. Eller er det fordi man stadig... Okay, ja, man får tre sjældne. Man er garanteret tre sjældne, altså. Ja tak, vi får endelig en rare spiller. Og jeg kunne ikke være mere ligeglad med, hvor skøl han er. Vi får en rare spiller, det var mit mål. Woohoo! Nah, wow, Galaxies. Eller Galaxies, tror jeg, er faktisk monsterfed. Nå, anyways, vi er done. Udover det, så er der altså ikke mere at sige en tusind mange gange tak, fordi at I som har været sammen endnu en gang. Hvis I ikke har set Draft-duellen endnu, episode 2, så er den altså ude på min kanal. Jeg uploadede den i går søndags. Hvis I ikke har set den endnu, så kan I selvfølgelig gå ind på min kanal og tjekke den ud. Tjek også Upinji's episode 18 i hvert fald. Vi gør et rigtig, rigtig hårdt arbejde for at få dem ud hver uge. Og der er en masse af jer, der faktisk nyder at se dem. Så det skal i hvert fald alle jer, der ser dem med i serien og giver gode responser osv. Jeg skal have kæmpe tak for det, fordi det er virkelig fedt at se, at folk ligesom... Altså når man ligesom, hvad kan man sige, går den, tager det ekstra skridt lige for at gøre sit... Hvad kan man sige, sit content endnu bedre, og der så er mange, der sætter pris på det, synes jeg er virkelig, virkelig fedt, så tusind mange gange tak til jer alle sammen for det i hvert fald. Udover det, så er der endnu en gang ikke andet at sige end tusind mange gange tak, fordi jeg ligesom alle sammen. Hvis jeg er ny på videoen, så husk selvfølgelig altid at smide et like på den. Hvis jeg er ny på kanalen, så kan I selvfølgelig gå ned og klikke på subscribe-knappen. Og for sidste gang, tusind mange gange tak, fordi jeg ligesom alle sammen. Og vi ses!